Hej Simone. Hej. Velkommen til. Jo, tak. Du er kommet her hos mig i Lymfeklinikken igennem det sidste års tid cirka, ikke? Ja. Og du har fået lavet et par operationer, og hvor du efterfølgende har haft ophobning af væske i kroppen efter operationen, som man jo normalt får. Hvilken effekt har behandlingen haft på dit resultat af operationen, altså efterfølgende? Altså først og fremmest er jeg overbevist om, at det har haft en hurtigere heling. Man kan sige, at jeg har ikke prøvet ikke at have det, men jeg har helt klart følt, at min krop har arbejdet mere med mig, efter jeg har fået behandlingerne. En større bevægelighed, og jeg har kunnet se, at huden har reageret helt anderledes. Så jeg synes helt klart, at det har givet noget at komme. Dejligt. Og du har fået, hvilken type operation har du fået lavet? Jeg har fået lavet lipødem-operation i Tyskland af 2 omgange. Først i april og nu her for nyligt, for 4 uger siden. Først var det underben, jeg fik lavet, og her i november har det været lår. Okay. Ja. Og du skal have lavet en operation mere her på et tidspunkt, når du er klar til det. Ja. Vil du stadig gerne have drænagebehandlinger efter det, tænker du? Er det en nødvendighed efter operationen? Helt klart. Og det er også det, der bliver anbefalet både af læger og fagpersoner, at man skal få lymfedrænage efterfølgende, for ligesom at komme af både med affaldsstofferne, men også med al den væske, der ophober sig i tomrummet, når man har fået lavet en lipødem-operation. Super. Tak for det. Tak fordi du ville dele. Selvfølgelig.